I dag interviewer jeg Stefan Rasmussen, bedst kendt fra ulykken med SK 751 i Stockholm, hvor han landede med 129 ombord, hvor alle overlevede. Han har udgivet to nye, eller han har udgivet to bøger, hvor den første er genudgivet på tredje oplag, hvor han har solgt mere end 6.000 bøger. Han har holdt foredrag for mere end 250.000 danskere. Og i dag interviewer jeg ham lidt om til dels hvad han har skrevet om, og hvem han dog er før og efter ulykken. Tak for at du vil være med her, Stefan. Selv tak. Prøv at starte med din første bog, den bog du udgav i 1992, kort efter din ulykke. Det er rigtig godt kunne tænke mig at prøve at lære det om, og det er at vide noget om, hvad gør en klar til at komme igennem sådan en situation, som det du lykkedes med i 1991. Hvad gjorde dig klar til rent faktisk at lykkes med det? Ja, svaret, det står sådan set i min bog, der hedder Det gælder dit liv, fordi at hver menneske gør sig klar til det næste øjeblik, der findes. Det er således, at lige siden vi kommer, eller lige fra den dag, hvor vi kommer ud af moders skød og ser verden, så bliver vi bombarderet med ting fra vores omgivelser. Og vi tager den til os, og smider den fra os. Og på den måde så får vi skabt det menneske, som vi selv er. Så vores omgivelser, vores sociale netværk, vores kammeratskaber, vores uddannelse, alle de ting og sager, de stykker sig sammen styk for styk, til at man står væbnet til det næste øjeblik. Spørgsmålet er, om så også man samtidig har fået mod til at bruge alle de ting, man er blevet givet undervejs. Og det er der, at vi adskiller os. Nogle de bliver bange, når der opstår en eller anden situation. De siger, uha. Andre de siger, aha. Og så prøver de at analysere sig frem og sige, okay, hvad nu? Nye muligheder, nye vilkår. Jamen, så kan vi gøre sådan og sådan. Man blander altså med sin erfaring sammen med det, man ser. Så det er et spørgsmål om at udnytte de ting, man har fået med i bagagen. Og det er i særdeleshed det, som jeg kommer ind på netop i min bog, Det gælder dit liv. Og hvad er det, hvis vi lige skal give folk en lidt introduktion til, hvad der kan vente dem i de første 200 sider i Det gælder dit liv. Hvad er det, der har gjort dig... der har gjort dig så klar, der har givet dig mod til rent faktisk at løse den umenneskelige opgave, du løste i 1991? Ja, det første møder i min bog, det er jo et forord, og der står det helt klart, at hvis nogen havde spurgt mig før den 27. december 1991, om jeg ville skrive en bog, så ville de nok have rystet på hovedet. Men nu stillede de mig spørgsmålet, om jeg ville skrive en bog, og så sagde jeg, ja, det kunne jeg da godt finde på. Og straks kom spørgsmålet om hvad? Og så tror jeg nok, at der var nogen, der blev forbavset, fordi at jeg sagde om livet. Præcis. Og det, som mine læsere de kan møde i min bog, det er jo en beretning om, hvordan at jeg lige fra min barndom i forskellige kapitler har blevet givet noget af mine omgivelser. Jeg har fået nogle ting med hjemme fra mit hjem. Jeg havde en far og en mor, som på mange måder havde lært en meget hård vej til at elske livet. Min mor havde tuberkulose som ung, havde ofte set sine gode veninder blive båret bort op på sanatoriet i Skørping med ligklædet over sig. Så hun vidste godt, at døden det var noget, der fandtes. Og vi snakker altså her om sidste 30'erne. Ja. Lige da vi kommer ind i besættelsens første år, der møder hun min far i hans lille tobaksforretning. De forelsker sig meget i hinanden. Og han var også en lidt speciel person. Han havde nemlig besluttet sig fra dag et, at den her besættelse, det var ikke lige hans kop te. Og derfor så levede han jo et liv, som mere eller mindre fredløs. Fordi det var jo imod den danske regering, at man satte sig op imod besættelsesmagten. Men det var han altså ligeglad med. Det kostede ham så også et ophold i koncentrationslejrene. Og
Dernede, der lærte han af flere ting. Han lærte at bede sit fadervor. Jeg tror nok, han har lært før, men han har fortalt mig, at der var to ting, der holdt ham i live i helvede. Det var hans fadervor, og det var også det, at han havde håbet for at gense min mor, og dermed hans kærlighed på det tidspunkt. Og det er klart, at sådanne mennesker, som har oplevet det, og fundet ud af livet, er ikke bare en nytårsraket, der skal fises af ved højtiderne. Men det skal leves hver eneste øjeblik, og det er hver eneste øjeblik og sekund, som er givende. Det giver en god ballast. Og det har jeg jo så taget med, plus at jeg møder andre ting undervejs, som hver kapitel faktisk beskriver. Og derfor så vil jeg sige, som jeg ofte gør til mange, at tro, at de kan læse min bog bagfra, det er en fejltagelse. Det kan man ikke. Men på den anden side, så vil jeg jo også spørge den enkelte, kan man forstå dit liv bagfra? Nej, det skal også med fra begyndelsen af og hele vejen op igennem. Vi har alle sammen en historie, og jeg garanterer for, at vi alle sammen kan give hinanden noget med den. Præcis, og at man lærer at værdsætte sit liv igennem de, eller forstå, hvorfor man skal værdsætte livet igennem dine fortællinger om dine erfaringer. Ja, det er jo paradoksalt at tænke sig, at vi mennesker, vi jo først skal ud i en krise. Vi skal jo først ud og erfare, at det kan gå en af helvede til, før vi finder ud af, hvordan det er værd. Altså den, der mister sin førlighed, finder pludselig ud af, hvor værdifuldt det er bare at kunne bevæge sig. Ja. At gå, uden at skulle være bundet til en kørestol eller lignende. Ja. Det er et paradoks, og det er der også noget, som jeg kommer ind på i mit liv, det gælder dit liv, det er netop det her med, at modsætningerne behøver vi som mennesker for at kunne vægte nuet. Ja. Jeg siger ofte til folk, prøv at tænk på, når vi kommer ud om morgenen, ud i noget rigtig lortevejr. Det rusker, det er koldt, og der er vådt, og så videre. Ikke? Og vi synes, det hele det er træls. Så skal vi ikke glemme, at i den dag, der bliver vi faktisk givet den begejstring, som dukker op, når solen den skinner, og den lille Rantis den pipler op af den frosne jord, og den lille blå anemone den stikker hovedet frem og siger, her er jeg. Der begejstres vi, der lever vi. Jo, der er altid noget, selv i den mørkeste stund, som giver det, vi vil kalde lys for enden af tunnelen. Ja, det jeg også godt kunne tænke mig at høre dig om, det er jo, du er ikke nogen helt normalt SAS-pilot. Du har jo haft en lidt anden opstart end en traditionel rutepilot, man vil møde i dag. Hvordan er du at flyve? Jamen altså, det at være normal, det ved jeg ikke. Jeg er jo ganske ganske normal unormal, vil jeg sige. Og der er nogle ting undervejs, som jeg godt kan undre mig over, men jeg har haft et spændende liv, som startede lang tid før, at jeg begyndte at flyve SAS. Jeg havde dels et liv som rejseleder, jeg er uddannet tekniker, jeg er uddannet elektriker og har en faglig uddannelse og kom også op til Aalborg som tekniker og der pludselig fik mulighed for at kunne komme op og flyve i en flyvemaskine, og blev så begejstret derover at ligge derop og føle mig ligesom som svalerne, som jeg også har beskrevet i bogen, der betog mig dengang, jeg var dreng og sad og kiggede både nede ved Gudenåen og på Jernbanebroen og sidenhen op på et tag i fjerdesals højde, hvilket min mor og far helst ikke burde vide. Nu er de døde begge to, så de får nok finde ud af det. Men det er klart, at det var en lidt mærkelig måde, og jeg startede med at så søge på pilotskolen, og da jeg kom hjem til Randers, hjem til gårdmiljøet, der hvor at den store viden, den herskede, ikke? Det var jo der, at vi havde hierarkiet virkelig for alvor i sådan en gård, så spurgte de, hvordan det gik, så sagde jeg, at jeg søgte ind til pilot. Og så kom den jo med det samme, det kan du da ikke.
Nej, det kan sgu godt være, men jeg har jo så lært, at hvis man vil noget, så må man sgu enten spørge, eller også så må man kaste sig i lag med det. Mm. Det er loven for mig. Og jeg havde ikke studentereksamen. Nej, det havde jeg ikke. Men det til trods, så fik jeg altså bestået nogle optagelsesprøver, og jeg kom igennem det hele. Og jeg kom også ind i forsvaret i en, ja, i forhold til mine kammerater lidt højere alder. Det vil nok sige, at jeg havde jo nogle ting, jeg kiggede lidt anderledes på, end de gjorde. De var kommet direkte fra det beskyttede miljø i en studentereksamen eller en skole, gymnasie, hvor jeg kommer ud fra nogle oplevelser. Jeg kører rundt inde i Marokko og blev gennet rundt inde i en medina af nogen, som enten synes, at jeg var rar at have der, eller også, at jeg stjal deres arbejde. Så jeg havde da fået det, man kalder lidt hård hud på fingrene, og det brugte jeg jo. Der er jo kun en ting, vi mennesker kan gøre, det er at bruge de talenter, som vi er blevet givet. Og ja, så gik det slag i slag. Jeg kom igennem min uddannelse over i USA. Jeg kom igennem en pilottræning derovre. Jeg havde nogle fantastisk, fantastisk år i USA på Williams Air Force Base i Phoenix. Kom hjem til Danmark. Og så sidenhen i forsvaret, og havde egentlig var så glad for forsvaret, at jeg egentlig gerne ville blive der. Men jeg tog så en officersuddannelse for at gøre mig mere dygtig, og tog en hel masse teori ved siden af, og supplerede med, kompenseret for det manglende uddannelse, jeg måske havde fra min ungdomsår. Men så pludselig en dag, så blev jeg tilbudt noget forfremmelse, og det gjorde, at jeg skulle lidt væk fra folket. Og jeg er sådan en, der godt kan lide at være sammen med mennesker. Jeg kan godt lide at være en del af et team. Jeg kan godt lide at være nogen, der skaber noget sammen. Og det gjorde så, at jeg sådan lidt sarkastisk til den pågældende chef sagde, at så kan jeg da søge SAS. Og så grinede han mig ud af lokalet, fordi han måtte jo konstatere, at jeg var knap 5 år ældre, end man overhovedet ville åbne op for ud til SAS. Men igen måtte jeg jo tage den gode gamle sætning frem fra min far. Hvis du ville være konge af Sverige, så blev du sgu nødt til at ansøge om det. Og det gjorde jeg. Og 14 dage efter, der kunne jeg så, ikke hoverende, fordi det ligger ikke så meget til mig, men med lidt glimt i øjet sige til ham, at jeg skulle til optagelse. Og så fik jeg da igen at vide, haha, ja, vi får se. Ikke? Men jeg kom igennem, og jeg kom ind i SAS. Og igen sker der nogle ting, som jeg synes var egentlig mærkeligt. Jeg kommer til at flyve direkte som styrmand. Normalt på det tidspunkt, det var, at man jo blev sat op i en stor flyver og fløj over Atlanten i en hel del år, og så ligesom vende sig til tingene. Men man havde sat sig for at prøve at teste, og ja, jeg kan jo ikke gøre noget ved det andet end at stille min kapacitet og min viden til rådighed, og så vurderede det, at jeg kunne godt starte direkte på DC-9'eren. Og det gav mig så en spændende karriere, som pludselig tog en vending 13 år efter, nemlig den 27. december 1991, hvor jeg sad med, vel nok, det jeg tør sige, den største lort i hænderne overhovedet. Nemlig et fly, der mister sin motor lige efter take-off. Det må man sige. Hvordan, altså, det er jo, det er virkelig, virkelig er imponeret over, at du også har bevist det her, og det jeg synes, man skal, derfor, det jeg synes, der er årsagen til, at man skal læse den første bog, det er jo, du viser jo virkelig, at man skal ikke give op, bare fordi, at man er sat til ikke og nødvendigvis nå sit mål. At man skal ikke acceptere at tabe, før man i det mindste har prøvet. Og man kan godt, man kan godt prøve flere gange. Altså, det gælder helt. Altså, en af dine kolleger stillede mig engang et spørgsmål om, fordi jeg sagde, og som jeg også skrev i min bog, at jeg var godt klar over, at nede for enden, der ventede døden. Og så stillede han mig spørgsmålet, hvorfor gav du så ikke op? Så må jeg sige til ham, altså, det er jo fordi, at jeg er, som jeg er. Og det er nok grunden til, at jeg har passeret de forskellige
test, det er, at man sætter ikke nogen i cockpit, man sætter ikke nogen op i en flyvemaskine, man sætter ikke nogen til at have ansvar for andre mennesker, andet end at de er det ansvar bevidst. Mm. Og det, hvor jeg er bevidst hele vejen igennem, det er, at det nytter jo ikke noget, at jeg sidder bare og så siger, jamen, det her, det er noget lort, ikke også? Og så, og så bare lade være. Jamen, så har jeg jo ligesom fralagt mig ansvaret, og det så kan man ikke. Så tak på forhånd. Så, ja, det kan man ikke. Man bliver nødt til at kæmpe, og det er også det, jeg vil sige, og det er sandelig også det, jeg prøver at forsøge at sige i både min første bog, men også i min anden bog, det er, at vi har alle sammen et ansvar over for hinanden, fordi uanset hvad, og uanset hvor ensom man er, så vil jeg vædde med, at der findes et eneste menneske, eller der findes i hvert fald et menneske, og sikkert mange flere, som vil være rigtig ked af, hvis ikke du var her. Mm. Og det vil sige, at der påtager vi os ansvar. Og der nævner jeg jo ofte en bog, som jeg holder meget af, nemlig Exupéry, som også var flyver, den franske forfatter, som skrev Den Lille Prins. Og han har et sted, hvor at reven, der er vild, han går ind og spørger ham, som han står og gør rent op på sin lille planet, den lille prins der, så spørger han om ikke han vil være hans ven, reven der. Og så siger reven, jamen det skal du passe på, fordi at hvis jeg som vild bliver din ven, så overtager du ansvaret for mig til evig tid. Og det siger for mig, at vi over for hinanden mennesker, eller for hinanden som mennesker, har et ansvar, som vi må ikke glemme. Det er der, jeg bliver så ked af det, når verden bliver så selvisk, at vi glemmer de ting og sager. Og det er den lov, der gælder i et cockpit, når man ikke tror, man skal dø, men man ved, man skal dø. Og så viser det sig alligevel dernede for enden, at det skete ikke, som man havde troet. Og der kan man jo så drage endnu en sætning ud af det, nemlig at hold da kæft, hvor vi bekymrer os mange gange om hvad der skal ske det næste øjeblik, og vi har ikke skid forstand på det. Ja. Nej, fordi det er jo der, man altid kan hvad skal man sige, være bange for fremtiden. Man ved ikke, hvor fremtiden, man ved ikke, hvad what tomorrow brings. Men hvis man virkelig ikke giver op på øjeblikket, så har man chancen for at gøre forskellen, og det er jo det, du har bevist med det. Jamen altså, jeg har ofte sagt det lige præcis det her ude på min foredrag, og jeg tror, at folk de forstår det. Jamen hør nu her, fremtiden eksisterer ikke. Den eksisterer ikke. Mm. Vi ved godt, at vi kan tale om den osv., osv., men den eksisterer ikke. Før lige nu. Ja. Og lige nu er lige om lidt blevet lige før. Præcis. Så det vil sige, at vi har altså en fremtid, der ikke eksisterer. Vi har en historie, som vi ikke kan lave om på. Hvornår lever vi så? Det gør vi nu. Jamen, hvorfor så ikke gøre det? Ja, og fuldstændig sammen. Jeg tror, det er Walt Disney, der også siger det. Altså, fremtiden, den kan du kun forudsige, ved du skaber den. Altså, du er din egen kaptajn. Jo, det er du altså. Det er jo netop det, du er, ikke? Og jeg ved ikke, om det er Disney, der citerer mig, eller det er omvendt. men jeg har altid sagt, at kun den, der vil tale om fremtiden, har ret til den. Ja. Og så kan man jo godt der sige, jamen tale om fremtiden, det er jo også at beskæftige sig med den. Nej, det er at forberede sig på den. Ja, præcis. Nu er vi, hvad skal man sige, gået igennem den del, der ligesom har gjort dig klar til at gennemføre det umenneskelige og lægge sådan en fugl ned på en mark. Hvad man har lært, du? Det kan man jo selvfølgelig sige. Du er forberedt, altså, det godt. Jeg vil godt lige sige det her, at det er da også rigtigt, at det er da en vanskelig opgave, men det er det så sandelig også at flyve en DC-3'er ind til en patient evakuering op på Nordatlanten i et vejr, som guderne må sig forbarme. Eller lave en kort landing over på Bornholm og så videre. Altså, der er mange aspekter i det der på det, og det er jo der, at man
man bruger de erfaringer, den viden, som man har undervejs, og det er jo også der, at jeg i min bog udtrykker min taknemmelighed over for, at jeg var så heldig at møde nogle faglige, højt kompetente kolleger, der ikke var bange for at dele deres viden med mig. Og den tog jeg til mig, og hvis man bruger det rigtigt, og så samtidig er så heldig, at man med sig har en besætning, der arbejder 100% sammen, jamen så kan ting lykkes. Og derfor så skal man aldrig nogensinde tro, at miraklernes tid de er over. Nej, de stopper først den dag, du giver op. Præcis. Hvis vi prøver at fokusere det på, hvad har sådan en, altså jeg går ud fra, at sådan en hård opgave har bragt lidt traume med sig. Hvordan har det, den ulykke lært dig selv bedre at kende? Det lærer jo en at kende ved, at man pludselig måske finder ud af, at de ting, man troede på, og de ting, som man byggede sin måde at være på, at de egentlig, stod deres prøve. Jeg bruger sætningen i min bog, Et menneske til svendeprøve. Og det har lært mig det, at den er god nok. Men der var så nogen, som for at sige det rent ud, fik af en eller anden mærkelig grund, hvilket jeg egentlig ikke rigtig kunne finde ud af, fik så eventyrligt ondt i bagdelen. Nogen har sagt, at det er misundelse eller nidkærhed eller så videre og så videre. Det er også nogle ting, som ligger mig lidt fjern, ikke? Fordi for det første, så gjorde jeg det ikke med vilje. For det andet, så gjorde jeg mit bedste, og der er ikke nogen, der har kunnet sætte en finger på at gøre det. At man så blev ved med at angribe og decideret at chikanere mig og også forsøge på at ødelægge mit liv, det har givet nogle smertelige sår efter, og det har jeg været meget uforstående over for. Jeg ved godt, at der er nogen, der har fortalt mig, jamen, der var nogen af dine kolleger, der blev det blev for meget med det her helterolle. Og der må jeg jo godt nok sige, altså, så har de sgu godt nok ikke hørt efter. Ja. Eller også har det været noget forudindtaget. Fordi jeg har saftsusme lige fra første dag fortalt, at jeg var ikke nogen helt. Jeg var på arbejde. Jeg gjorde mit bedste. Jeg gjorde alt, hvad jeg overhovedet magtede. Ja. Jeg havde alle oddsene med mig, fordi jeg havde nogle mennesker omkring mig, både i tårnet, på jorden, på alle steder, som gjorde deres optimale til, at det her, det kunne lykkes. Og det lykkedes. Ja. Helterollen, det var noget pressen, de gav mig. Ja. Og det kan jeg jo hverken gå fra eller til. Og hvis nogen, de tror, at jeg søgte at komme på, så må jeg sgu skuffe dem. For en af dem, så brød jeg mig faktisk ikke ret meget om at være på. Jeg havde sådan et dejligt liv, hvor jeg kunne være lov til at være med, hvilket jeg er meget mere interesseret i, end at være på. Men det gjorde åbenbart, at der var nogen, der blev ved, og de blev ved i mange år, og det har givet nogle rigtig dybsår, både i mig selv, men også i min familie, og det er jeg ked af. Men det er vel også det du rigtig reflekterer på, det du har skrevet om her til læserne, hvordan altså, som du selv siger, det du var under, det var jo sikkert en hel masse, hvad skal man sige, selviske synspunkter, som skabte du her lidt pres, og man kan ikke styre pressen, det ved vi. Og det er jo utroligt sjældent, at hvis det er, det, jeg tror kun det er sket en enkelt gang før, at alle passagerer er overlevet, når et fly på den måde give op. Så var den første i klassen,
Sidenhen så har der været, der var Sullenberger over på Hudson, og så var der også, jeg tror det var et ungarsk fly, som også, hvor det lykkedes. Okay. Men som en journalist en gang sagde til mig, jamen, hvorfor vi ikke vil glemme dig, det er fordi, at der er så få. Ja. Ja, siger jeg så, det er også rigtigt. Så siger han til mig, ved du, mange, der har været på månen? Og det var jeg egentlig ikke klar over. Jamen, det var noget med en 12-13 stykker. I har kun været tre i klassen. Ja. Så jo, det er rigtigt. Men jeg vil så igen understrege, for mig der er det vigtigt, at vi lærer sådan nogle ting og sager. Når vi kommer ud i ekstreme situationer, som jeg var, og hvor jeg vil også våge påstå, at ud over nogle elementer, så kan man ikke sådan sammenligne Hudson og min hændelse. Jeg vil næsten sige, at man måske mere kan sammenligne min hændelse med de hændelser, der er sket med Boeing 737 Max, før man erkendte, at man havde lavet noget lort. Man kan sammenligne dem ved, at der sidder et stakkels cockpit, som faktisk bliver lidt på vildveje, og hvor teknologien, den spiller dem et pus. Og så kan man også lave sammenligning med al den iver, der var på at prøve at fejle ind under gulvtæppet. Så, og det er for mig lidt skræmmende, at man næsten 30 år efter faktisk ikke har lært, at sådan bør man ikke håndtere sådanne hændelser. Dem bør man skulle glemme alt om, hvem der er helt og hvem der ikke er helt. Ja. Men prøv at finde ud af, hvad kan vi lære af det her? Hvordan får vi flyvesikkerheden til at blive bedre? Ja. Ja. Det er nok noget, det der gør mig ked af, at man ikke har gjort det, fordi man havde en dagsorden, som jeg egentlig ikke kan forstå en skid af. Ja, der burde dagsordenen jo være at passe så godt på skal man sige, passagererne og cockpittet som overhovedet muligt, at man i det mindste har kontrol over maskinen i de her situationer. Altså dagsordenen for enhver virksomhed, uanset om det er luften eller hvad det er, og jeg vil sige dagsordenen for at være menneske, det er at bruge de erfaringer, man får til at forberede sig på det næste øjeblik, således at man løser det bedre. Præcis. Men det vil også, hvad skal man sige, det vil også den her reflektering, du så tager med. Altså du har jo, fra du skriver den her bog, så har du en rejse i at komme op på hesten og finde ud af, hvad du så skal lave bagefter, efter ulykken. Fordi du fortsætter jo ikke som pilot. Du er også ender vinde i Folketinget for det konservative Folkeparti et par år. Og så ender du så med at skrive den her bog, som du nu har udgivet her 3. december. Du skal ikke spørge mig. Og det er vel faktisk den bog, hvor du egentlig reflekterer på alle de her ting, vi sidder og taler om her efter ulykken. Jamen det er det, fordi det er klart, at jeg træffer jo en ret afgørende beslutning. Jeg træffer en ret afgørende beslutning der efter ulykken. Jeg stiller mig et spørgsmål netop i afslutningen af mit første bog. Hvad ved du nu, Stefan? Og jeg mener, at jeg korter ned til, at jeg vil leve. Og når jeg siger, at jeg vil leve, så er det noget med at følge sit hjerte. Og det gjorde jeg. Og så tog jeg så de chancer, som bødes undervejs. Og jeg har altid været et politisk menneske, eller et menneske, som interesserede mig for mit samfund og hele den verden, jeg lever i. Og hvis jeg kunne gøre noget der, så ville jeg gerne det. Og jeg tog imod det, og det lykkedes mig at komme i Folketinget. At desværre måtte jeg, på grund af, at traumet ikke var færdigbehandlet, og på grund af den der hets, der lå omkring min person fra anden side, så blev det således, at jeg måtte smide håndklædet i ringen. Jeg ved godt, at officielt, der hed det sig min tinnitus. Den var også en del af det, men jeg tør godt afsløre nu, at det var ikke det væsentligste. Det var de andre ting omkring det. Og så fulgte jeg jo op på tingene, og så holdt jeg ved mange foredrag, og kunne se,
at nogle af de budskaber, nogle af de ting, som kom fra hjertet, jamen det var nok det rigtige, jeg har gjort. Fordi som jeg ofte sagde til mig selv, eller også min tilhører, hvis der er en mening med tingene, hvis det er meningen, at jeg skal dels overleve sådan en situation som det der, som er statistisk uladsiggørlig, ja. Og også oveni skal have det, at jeg ikke skal have et sår på sjælen til evig tid, nemlig at jeg mister en af mine passagerer på mit fly, så må der være en mening med tingene. Og det er nok ikke, at du sætter dig op i en flymaskine igen. Og der valgte jeg altså fra. Ja. Og det har jeg aldrig fortrudt. Aldrig fortrudt. Men jeg er også blevet konfronteret med sidenhen, at det var det rigtige at gøre. Fordi det har ændret mit liv, og det har givet mig nogle ting, som har gjort, at jeg endnu mere kan opnå den glæde, det er ved at kunne glæde og være noget for andre. Og i det, der stiller folk spørgsmålet, hvorfor tager du ikke at skrive en bog om tiden efter? Og jamen, der vurderer jeg jo meget, ikke, fordi der bliver skrevet mange biografier, og jeg kunne sikkert underholde en masse med de gode snak, jeg har haft med folk meget, meget højt op i hierarkiet, og også personlige samtaler med både kronprinsen og hendes majestæt, dronningen. Det kunne jeg godt, men jeg synes igen, at nej, hvis jeg skulle skrive en bog, som fulgte op efter min første bog, så skulle det være på samme måde, så skulle det være en, hvor at jeg sådan set ikke er den interessante, men det er det, som jeg har oplevet, det, som jeg har set inde bag ved mine øjne, at det er, hvis det kan inspirere andre, at det så er interessant. Og det håber jeg inderligt, at det er. Og det ser ud til, at nogle af de tilbagemeldinger, jeg har fra de første læsere af bogen, at det lykkes. Man skal nok lige have slugt den her kamel, at for hulen, han kan jo snakke om anden flyvemaskine. Ja, og det er jo også det, der gør dig interessant her. Du er kendt som pilot ved den ulykke, og det er jo det, der gør dig interessant her, fordi du har jo sådan set kun været, hvad skal man sige, SAS-pilot i ganske lille del af dit liv, hvor du jo har en stor del før og efter den del. Jeg har haft et fantastisk liv. Altså, jeg må nok sige, at hvis jeg skulle begynde at rulle det hele ud, jamen, så kan jeg slet ikke forstå, at det har kunne være på det, som nu snart er 74. 20. år. Det er, altså, jeg ved ikke, hvorfor at det er. Det er dybt taknemmelig over. Du har i hvert fald oplevet nogle ting i løbet af de år, må man sige. Jo, men så vil jeg igen sige, det gør vi jo alle sammen, hvis vi lader døren stå åben for at opleve noget. Og ja. Så vil jeg, mens jeg siger det, så vil jeg sige, at de bedste oplevelser, dem får man altså, når man siger nej til de fleste. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men det du så også prøver her, det er jo, og i stedet for, at det bliver en meget personlig historie om dig, så er det jo mere, hvad skal man sige, de ting, du har lært, du deler, ikke? Jo, det er det, og jeg bruger jo gamle tricks i fortællerkunsten og skribenten. Det er jo at bruge tredje person, altså således jeg betragter den, ikke? Ja. Duen på væggen. Ja, der er et afsnit, ikke? Jeg kender en, ikke? Om Adolf Knold, ikke? Altså, jamen, det er jo mit inderste, der fortæller om det her. Jeg har et andet afsnit, som tager folk med ind i, hvad der skete inde i mit hoved. En af de gange, hvor jeg har været helt nede i hullet, og været meget på tæt på at sige, nu gider jeg ikke mere. Nu vil jeg ikke leve mere. Ja. Så jeg er nok lidt naiv, åben og sårbar.
Men hvad er det for en rejse, du tager dem med? Altså, du siger den her, du skal ikke spørge mig, den tager den fokuserer på tiden efter, hvor, som jeg forstår, du tager den tid efter, du har været i Folketinget. Er det korrekt? Ja, det er det. Det er det faktisk mere eller mindre. Det er efter den tid. Det var så hektisk i de første 5, 6, 7 år, 10 år. Så det var først der. Men da jeg kom ud af Folketinget og begyndte, der var det ligesom om, at jeg gav mig selv lidt mere plads. Altså, jeg fandt nok ud af, at det var vigtigt for mig også at give mig selv plads. Og prioritere det så. Og også min familie. Og ja, så var det så, at jeg fik chancen for at være med til selv at bygge en autocamper. Og den gav nogle fantastiske oplevelser, som jeg ligesom har taget læseren med på sådan en tur. Ikke som en rejsebeskrivelse, men igen for at det mit øje, det ser rundt omkring, den måde, hvor vi gebærder os på og så videre, at der kan vi hele tiden se nogle paralleller, og vi kan måske blive inspireret eller belært af, hvad vi ser og sådan noget. Ikke? Og der får folk altså lov til at komme med ind i mit hoved og så se, hvad der sker. Hvor du tager dem med på den på en rejse, som udspiller sig over en hvad, 3-4 uger? Ja, det var næsten en måned, ikke? Altså, ja, 4 uger er det jo i vores tidsregning. Det er rigtigt, og jeg kalder den turen tilbage til livet. For det var det jo også på nogle måder. Jeg holdt fri fra medierne, fra pressen og så videre, og det var sgu godt. Men det er vel netop den del, som rigtig mange også kan lære noget af, at man i stedet for at se, hvad skal man sige, et liv sit, i at man får en uddannelse, og så får man et arbejde, og så bliver man ved med det arbejde, indtil man går på pension, og så slutter man det. Altså det er jo der, jeg synes din analogi her, at du skal ikke spørge mig, er interessant, at du ligesom har, hvad skal man sige, du giver dig selv tiden til at resette, du giver dig selv tiden til ligesom at starte forfra på det næste kapitel. Jamen det mener jeg, altså det er jo min livsfilosofi, det er jo at du bliver nødt til en gang imellem, ikke? Så det oplever vi jo også med vores computer og vores moderne hjælpemidler en gang imellem, så skal de lige have et reboot. Ja. Fordi der er kommet et eller andet snavs ind på dem, eller de er støvet til, eller hvad nu der sker. Og det samme som et menneske, det er. Og det er jo netop der, at man skal tage de chancer, som livet så byder. Fordi det giver nogle oplevelser, og det giver nogle erfaringer. Der skal man så bare sætte sin lid til, at man i sin opdragelse og i sin opvækst og i sin omgangskreds, har fået lov til at have det mod, det kræver at gå sin egen vej. Præcis. Nu har vi dækket både lidt om, hvem du har været før og hvem du er efter den ulykke. Vi har dækket lidt omkring din første og din anden bog. Herinde vi slutter interviewet, er der noget, som jeg har glemt at spørge om? Er der noget du vil fortælle om? Ja, det er det gode ved at blive gammel, det er, at man kan ikke huske, hvad det er. Nej, jeg synes bare, at jamen, hvis jeg ved mine bøger kan komme ud over den, hvad skal man sige, den begrænsning, at folks fordomme, at de får den til at ikke at åbne den, ikke at læse den. Hvis jeg kommer ud over det, så er jeg nået meget. Ikke? Altså jeg skriver på et tidspunkt, at det dummeste menneske, jeg har mødt på min vej, det er nok den, som troede, at jeg var ligesom ham. Og det vil jeg sige til alle mennesker, at vi skal lade være med at tro så meget. Vi skal prøve at sætte os ind i det. Vi lever i et land i Danmark, hvor vi kan være stolte over at have haft et menneske, som tænkte over tingene. Det var Grundtvig. Grundtvig, han var klar over, at
hvis ikke vi er oplyste, så kan vi ikke være en del af det samfund, som vi er. Og oplysthed, det er for mig vigtigt. Og det gælder helt ned til det enkelte menneske. Og så håber jeg, at hvis det lykkes, og hvis det lykkes mig, og så dels til de unge mennesker, og give dem troen på, at fremtiden, den bliver skabt af os. Vi, der vil noget. Ja. Der kan noget. Så har jeg ikke levet forgæves. Og så kan man i og for sig ikke få en større gave, når man lægger sig til at dø, end at de vil ens kiste vil sige, ja, han var sgu en skør sjæl, men han levede ikke helt forgæves. Ja, og det er faktisk egentlig også det, jeg håber for dine bøger. Jeg håber at du kommer til at tiltrække den yngre generation også, sådan så vi mange yngre mennesker som os selv også lærer om altså at værdsætte alle de ting i livet tidligt nok. Så jeg synes den passer til praktisk talt alle aldersgrupper. Jeg vil sige mange tak for, at du havde lyst til at deltage i det her interview. Og så vil jeg anbefale alle at købe Stefans 2 bøger. Det er den perfekte julegave her, udgivet i december. Tak for at kigge med. Jeg vil sige, at den kan bruges hele året. Hele året? Det er så i orden. Tak for at kigge med.